gammel plænekæber, som ikke dur mere. Motoren kan jeg ikke få til at køre mere, og skjoldet er ved at være totalt gennemtaget. Der er et mega hul her. Og som man måske kunne se lige før, så har jeg en mere til at stå, og i går så købte jeg en helt ny. Og så sagde min kone til mig, så kan du godt smide de to gamle ud. Og ja, det gør jeg også. Men først så kan man lige pille nogle stumper af, fordi at i hvert fald på den her, der sidder der en masse finurlige ting og sager, som jeg godt kunne bruge til noget. Og det sjoveste for mig lige nu, det er håndtaget fra den. Fordi den tror jeg, at jeg kan bruge til noget, som jeg rodede med for et stykke tid siden. Fordi der lavede jeg jo whoopsie. Den her meget hurtige model af en kantskær til sin græsplæne. Og det tror jeg på, at jeg kan gøre meget bedre, hvis jeg piller håndtaget af den der. Og så skærer den i små stykker. Og så lige lave lidt små ting på den. Så er planen nemlig, at jeg vil prøve at lave sådan en kantskærer, som meget gerne skulle virke. Og så som også har den fordel, at når man er færdig med at bruge den, altså man kan folde den sammen, og så lægge den op på en hylde, eller hænge den på væggen eller noget andet. Det bliver det, at eftermiddagens projekt kommer til at gå ud på. Og det var det.